Og velkommen til Fantastisk Videopodcast. Jeg har ikke ret meget. Jeg får lov at starte. Ja, du er det klart, det kører. Premi Mohammed, The Void Descendant til 160, som er bog nummer 3 i Beneath the Rising Trilogy. Så har jeg fået Sean Maguire, Seasonal Fears til 270, og det her det er bog nummer 2 i Alchemical Journeys. Det er flot forside, også for det. Så det var ikke, fordi der var så mange sådan rigtig spændende bøger. Eller, jeg har lavet mig fortælle, at der kommer en masse spændende bøger, men de udkommer i løbet af de næste par dage, ja. Så må jeg ikke vise endnu. Nej. Du har simpelthen liggende hemmeligt. Ja, vi har. Så har vi fået en masse manga. Ikke nogen nye etter, men vi har fået Chainsaw Man nummer 10 til 90. Jujutsu Kaisen nummer 15 til 90. Kaiju nummer 8, nummer 2 til 90. Den hedder altså Kaiju 8. My Hero Vigilante nummer 12 til 90. Og Moriarty The Patriot, nummer 7, til 90. Den skal jeg lige se. Nå. Ja. Ja, nu er det ellers din tur. Ja, det er fint. Det var lynhurtigt, så jeg kan brede mig wall to wall. 24 timer, så kører vi. Fra Fahrenheit er der kommet Ulven. Og lidt anderledes format end normalt. Om en mand ude i ødemarken-agtig, oppe i bjergene, man kan se her. Meget stemningsfuldt tegnet. Og mand og dyr mod hinanden. Prøv at se her også. Vinter, sne. Det er, det er flot. Og når der er nu ting, man kan lide. Ja. Og det kan man. Her er den. Til 198 fra Fahrenheit, som jeg sagde. Og så er der kommet mesteren over dem alle. Et Brubaker. Crime Noir. Hedder det Crime Noir? Crime? Fransk? Crime. I hvert fald er den kommet, og det er den fjerde bog om Reckless, som fortæller om den her lidt hippie-type, som ikke er hippie mere, skal jeg lige love for, og som ejer et biograf, og som laver sådan lidt detektivarbejde, for noget skal man jo tjene penge ved, og det er mesterligt fortalt. Alle tre, de første bøger, bravende gode, dem har vi vist stående endnu. Ja, jeg tror, etteren lige er udsolgt, men den kommer ikke. Jeg tror også, de er uafhængige af hinanden. Det er de, og altså, det er de sagt gennemgående figurer. Det er Sean Phillips, der tegner. Fantastisk forside også. Altså, det er helt vildt godt. Og når vi nu snakker om Brubaker, så... Jeg vil sige 2,25. Det synes jeg er godt sagt, for det koster den. så anbefaler Brubaker en af serierne fra Hard Case Crime, den hedder Gone Honey, og man kunne godt tro, nå, bare bimbo, krimi, halløj, men det er det ikke. Det er råt for usødet, giver Modesty Blaise kamp til stregen, så er det godt nok i farver her, og det er super fortættet, synes jeg, jeg vil kalde det, og det her, det er den første. Jeg ved ikke, om der kommer flere, men det er det i hvert fald. Og her bagsiden, der er mænd med klap for øjet. Og prøv lige at se forsiden igen hernede. Jeg slæber øjnene væk hernede i hjørnet. Slæber fyren. Prøv at se, han er færdig nu. Ja. Det er godt. Og det er 165 fra det der Hard Case Crime, som er Titan, kendt engelsk. Mere krimi. Nu er det Stephanie Phillips, der fortæller, og det er Peter Krause, som tegner. Nogen vil kende ham fra det der Irredeemable, som han lavede sammen med Mark Waid og Indestructible. Han har sådan en skøn mudret stil, der tegner stil, der bare passer bravende godt. Historie. Vi er lige før 2. verdenskrig, og den bygning. Nogle jødiske gangster får det tilbud, at hvis de kan klare infiltrationen af alle de nazier, der er ved at tage magten over i Amerika, eller prøver at influere derover, så kan de gå fri. Så vi har denne her gang war mellem jødiske gangster og nazier. What's not to like? Men i USA. Ja, klart i USA. Jeg bliver nødt til at læse det her på engelsk, undskyld. Kaminsky and Solomon, de to hovedfigurer, find that there's only one thing they hate more than each other. Nazis. Bagsidenoter er fantastisk. Og den koster 180. Det gør den. Michael, der kommer tunge ting fra de tunge drenge. J. Michael Straczynski og Steve Epting har lavet Telepaths. Og det er
svært ikke at sige noget om den og afsløre det hele. Andet end, at det er bragende godt. Steve Epting tegner jo... Så må du nøjes med at vise billeder. Jamen, det kommer her. Det er også en lille smule afslørende. Jo, noget afslører de vel. Blandt andet, han tegner bragende godt. Og jamen altså, se her. God fortælling. Michael Straczynski kan jo det. Og vi er... Altså, ej, vi må se igen. Gangster. Det er fra AWA Upshot. AWA, ja. Og det koster kun 90 kroner. Altså, nu går det galt. Altså, spøjs udgivelser fra Marvel, som hedder Marvel Voices. Her er det asiatiske skaber og helte. Og det gør den faktisk lidt mere interessant, fordi det er Jimmy Woo og Shang-Chi Silk, den nye Miss Marvel, og interessante skabere. Her har vi for eksempel Gary Frank, der gemmer sig midt ind i. Og det var en overraskelse, og han er god. Og det er de andre faktisk også. Altså, faktisk er et åndssvagt udtryk, eller det siger man jo hele tiden i Danmark. Det er faktisk godt. Er det så godt? Det er godt. Havde man forbehold, så er der sådan noget, faktisk noget. Silk er også med fra Marvel 225. En samling af deres hæfter. Det er nummer to, der er kommet i de der Marvel Voices. Så. Den her synes jeg er interessant. Yes. Future State, der fik jeg tungen i øret, fra DC, Gotham. Her har vi, hvad hedder han, Red Hood, og som er Jason Todd, der kører på begge sider af loven, og det er en sort-hvid tegneserie. Os, der er opvokset i 60'erne og 70'erne, kan det og er ventet til det, men det er faktisk, og der var det igen faktisk, pænt flot, og der er også en lille farveting. Det er fra... Future State Gotham 1-7, og så er der pillet lidt ud fra Future State Dark Detective 2 og 4. Der var de en slags, hvad skal man sige, bagkapitler i dem, den lille serie. Det er fine ting. God historie. Og en anden god historie, som man måske ikke troede, det var Deceased. Det er den anden, det er nu 5 år siden, at heltene var, og alle mennesker var nødt til at tage fra jorden op til Earth 2, hvor de har fundet sig et liv, og nu får man så en meddelelse fra jorden. Det kan godt være, at det kan lade sig gøre at være der. Og når, altså, jeg har sådan lidt med, og det er selvfølgelig mig, der er noget galt med, zombier og superhelte sammen. Sådan lidt, når zombier er populære, så plører vi det sammen. Ikke? Men det her er faktisk en rigtig god historie, som den første også var. Og så skal de jo tilbage til jord 2 for at se, kan vi det? Ej, se her. Og det er jo ikke den almindelige Batman, eller jo, det er Damian Wayne, og det er, hvad hedder det, den nye Wonder Woman, og Jon Kent er Superman. 180 kroner fra DC, og en dansk interessant ting, og Anders And igen tænker de, og nu kommer det, de gør hvad som helst for at hvad hedder det, promovere og tjene penge, og det er også i orden, at man vil tjene penge, synes jeg faktisk. Men det er ikke bare en tegneserie med danske tegnere. Det er simpelthen 60 år med danske tegneserieskabere. Alt muligt. Den, hvor du måske har siddet med et blad fra 60'erne og tænkt, hvem har tegnet det? Hvorfor ser det sådan ud? Det får du at vide her. Der er både artikler, interessante. Der er omtaler af folk, der har tegnet sagerne. Her har vi lige et opslag på det. Og så er der selvfølgelig deres tegneserier. Jeg synes, det er genialt. Det er en fed udgivelse. Prøv at se her. Også god. Der er alt muligt. Altså, man bliver klog af den. Ja, jeg skal nok købe den. Bagest er der, se her, hvem der havde kørt i bus og fået den der reklame fra 2002 med Supermule. Se den lige. Jeg anede ikke, den eksisterede, for jeg kørte ikke i bus i 2002. Men der er nogle ting, man får at vide, som er fede at vide. Altså. Ja, ja. Og det må vi sige. Og det er kun 299,5 fra Storyhouse of Egmont. Det, som hed kun der hus i gamle dage. Flot. Som huset var hedder Egmont nu om stunden. Ja. Ja. Storyhouse, det kørte i meget. Ja, jamen, men det lyder jo også noget. Dem om det. Nej. Fine ting i dag, og mere kommer til. Vi har lige et par servicemeddelelser. Ja. Altså for det første, så i morgen, torsdag den 28. april, der har vi faktisk i samarbejde med Comic Garden, vores nye nabo, et foredrag ved Gunnar Wille kl. 7.
Og en billet koster 120,60, hvis man er medlem af Gravhulen. Ja. Og der er stadig et par billetter tilbage, så man kan stadigvæk nå at tune ind. Man kan ikke lave dem som pick-up, fordi det er en elektronisk billet, så man beder så lave den som almindelig betaling, hvis man gerne vil have det, så får man tilsendt billetten på e-mail. Han er jo farverig. Han er farverig, og han har tænkt sig at snakke om 25 år med, altså 50 år med, som multikunstner, ikke også? Det bliver rigtig fedt. Skubber fra det ydre rum. Og så lige en ting mere, at, og her burde jeg sidde og vise den nye Nofret, men det må I vente med. Det er en hemmelighed. Indtil på lørdag, på fredag, den 29. udkommer den nye Nofret, som er 13. og sidste ben i Nofret-serien. Og om lørdagen har vi signering. Susie Beck sidder hernede og signerer. Og det er fra kl. 12 til kl. 3, og det bliver super fest, og vi glæder os til at fejre den sidste Nofret-udgivelse. Endnu en grund til at glæde sig til weekenden. Jamen, det er det. Det er i år og morgen. Så I skal forbi både torsdag og lørdag, og det jeg prøvede at sige, ikke? Det kan I have en god dag.